DK. Ja, så vi er ude at gå. Ja, det er rystet sgu meget, det der. Ja. Kamera. Det er fandme også stort, det her. Men Det er mobil filmer på. ja, det er mobil. Indtil jeg får det et vandfast kamera. Bum, hvad der skal ned og svømmes. Nå, men er det Dr. Hammond, der er i baggrunden? Nej! Nå, men vi skal på vej hjem til ham. Jeg vil lige lave sådan en lille hurtig. Hvor langt går det, du? Det er fandme godt, man har sin cykel, ikke her? En lille en. Ja. Du selv på cykel, det der. Ej, kommer der en. Der kom sgu ind, du. Prøv at se. Jeg kan ikke styre sin cykel, mand. Den løber sgu helt væk fra. Det er Gøn. Det er Günther. Jamen, jeg har, som sagt, du kan ikke til min lille kanal. Nej, den er Jeg vil lave en video hver dag. Og så ikke filmer på dit hoved, filmer bare op i luften. Og det gør jeg også, ja. Nej, du skal filme sådan her udefra. Og så? Og så? Prøv lige film sådan, som du gør. Nej, altså, film dig selv. Og så prøv at gøre sådan, ligesom du gjorde sådan, du gik med sådan nede. Filmer kun dit halve i hovedet. Det ved jeg godt, det er derfor. Du vil ikke se mit hoved, ikke? Okay, men ja, men vi sidder her. Jeg har hvad skal du sige? Se nu! Tjek min kanal ud, det er Dr. Nej! Jeg ved ikke, om der er så god mik på, men det gør vi bare, det der mik. Det er sgu da en cyklist, der kører dernede. Zoom-kraftfilm! For helvede, hvor kan det zoome, mand? Bare så mobil. Okay. Hvad satan? Sådan der! Hvad satan? Jeg zoomer helt ind på dit hoved. Ej, zoom ud den der satan. Der er sgu en lille bitte bil, du. Ej, det er bare klamt, det der. En bil ind i det marked. Vi er så lille. Nå, men det var det. Vi bare lavede sådan en lille hurtigt kort. Ej, det var sgu hurtigt. Vi er også snart hjemme. Vi ses. Hej.